Når myrerne opdager en inficeret slægtning, skynder de sig at flytte den langt væk fra myrekolonien. Og det er der en god grund til. Det ligner næsten noget fra en science fiction film, når snyltesvampens frugtlegeme vokser frem fra myrens hoved. Det tager hele 3 uger, og når svampen er udvokset, brister spidsen og spreder delterine sporer. Og så er alle myrer i nærheden i en svar. Svampen er så giftig, at den kan udslætte et helt myrebo. Og det er ikke kun myrer, der bliver ofre for dræbersvampe. Der findes tusindvis af forskellige arter af disse snyltesvampe, og de har hver især specialiseret sig i en enkelt dyreart. Men den slags angreb har en positiv virkning for regnskovens artsrigdom. For snylterne sørger for, at der ikke er en enkelt dyregruppe, der får overtaget. Jo mere talrig en dyregruppe bliver, jo større er chancen for,